You're running circles in my head. Hej så sammen, velkommen tilbage og velkommen til den her video. Lige nu der står jeg inde på vores efterskole toilet, og det er lørdag. Og jeg har tænkt mig at vlogge i den her weekend, sådan lørdag søndag. Ja, toilettet larmer her meget. Det burde stå hjemme. Vi skal til filmfestival i dag i Odense, så nogle elever her fra efterskolen, så jeg tænker bare, at jeg vil blive lidt, så ja. Okay, så vi er Odense nu. Det er Augusta, mine freunde. Bomse efterskole, det er Fabian. Nej. Vi skal sådan noget filmfestival nu. Ja, ej, det er skidt. Og vi har været inde og se nogle film. Og det var rigtig dårligt. Ikke sige det, men de var rigtig skåret. Vegetarburger. Vi lønner skov vinder. Er du vegetarburger? Jo, maskefald. Og det er sådan noget, der hedder Odense Filmfestival og The Next Filmfestival. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad der er været. Det bliver sådan lidt blandet sammen. Vi er sultne. Okay, det er Nikolaj Stenberg. Hej. Vi fik lige sådan noget god mad, det var mega lækkert. Vi fik bare fritter og vi skal mødes med holdet om 10 minutter. Det er fordi, vi er nogle stykker fra efterskolen, der er taget hen til Odense. Mange fra filmskuespil og filmproduktion. Hun er filmskuespiller. Jeg er filmproduktion. Og så skal vi på sådan nogle workshops og sådan noget, så det bliver bare mega spændende. Ja, og vi skal se. Var det ikke sådan en, der havde vundet Oscar eller andet? Jo, det var en director. En director. Men vi har faktisk lidt travlt. Ja, ses. Så nu har vi, hvad fanden har vi lavet? Vi har spist kiks. Det var fordi, vi ville gå tilbage og se sådan flere film i går. Mm. I går. Og så kom vi ind, og så nåede vi at se sådan en halv film. En halv film. Det var ikke engang særlig. Det vil sige sådan få minutter, den var ikke engang særlig god, nej. Vi så ikke engang vores egen, men vi havde set den. Eller det er ikke vores egen, det er dem fra sidste år. Så nu går vi bare og venter på, at der er sådan 5 minutter til, vi har workshop eller sådan noget, tror jeg. Fuck. Så vi catcher op senere, ikke også? Ikke også, August? Jo, ja. Vi har lige hørt sådan foredrag til noget nu, og nu er vi bare mega trætte. Jeg var ved at falde i søvn. Jeg er også ved at falde i søvn. Det var sådan, mine øjne, de var sådan her. I couldn't afford Photoshop, so I got the 30-day free trial. So I sort of made it in 30 days by like doing it. My friend gave me dream, so I drew very badly. We come from Africa, we sell you high quality wood. From the local city of Odense, of Denmark. Yeah. Capital of Denmark. We specialize in good wood. Good wood. From just 6 euro. High quality. Juice. Velkommen til Proclaim. Hey igen, så er vi kommet hjem på skole. Jeg står på mit værelse. Og i aften der er der sådan noget, der hedder Glam. Det er sådan noget agtig mini-gala. Det er ikke sådan en gala, fordi det har vi først senere på året. Men det er sådan noget, hvor vi kommer i fint tøj og sådan. Det skulle egentlig gerne være med paljetter og sådan nogle ting, men det har jeg ikke noget af. Jeg ved ikke, hvad jeg skal på endnu og sådan noget. Og vi kommer lidt senere hjem end de andre, så vi skal bare til at gøre os klar nu. Så det er egentlig bare det, der sker. Og vi er kommet hjem fra Odense til Lunderskov efterskole. Jeg er lige bare for glad hår. Hej. Hvor jeg ser ud, som om mine øjenbryn bare er blevet sorte. Og vi er bare ready, Eddie. Almost. Og vi er også kommet for sent, så det er godt. Her er Alberte. Hej. Hun er bare klar og lækker steg. Ja, vi har lige fået taget billeder. Og det var jeg mega, så mærkeligt. Det var sådan mega akavet. Det var faktisk virkelig akavet. Hvis vi finder grimme billeder af mig på skolen, jamen, så er det derfor. Så jeg ved ikke, hvad vi skal nu. Nu skal vi afsted. Det gider jeg ikke. Vi skal have en fest. Så til Sasa, nu kører vi! Nu er vi gået op på værelset. Yes. Altså, hun er ikke min roomie, men op på mit værelse. Ja. Jeg sidder bare og spiser sådan noget her, fordi mine forældre kom med sådan en kæmpe pose her.
med masser af godt og i. Og det slutter sådan om et kvarter, og vi sidder bare her. Badminton sidder og ser YouTube. Jeg er helt glemt at sige det, fordi alle de gamle elever er her. Sådan tidligere elever, eller ikke alle, men sådan mange tidligere elever er her til sådan noget old school camp. Eller det er ikke engang old school, det hedder OL school camp. Hej igen, nu er der lidt mørkt, og jeg er bare alene på mit værelse for mig selv. Og klokken er næsten lidt i 12, og jeg skal til at være om natklar og sådan. Og så skal jeg bare sove, tror jeg, fordi vi skal op. Jeg tror, jeg skal op klokken 7 eller sådan i morgen. Lidt bløjf, jeg er mega træt. Vi har haft sådan en aftensamling, hvor vi sang, og det var ret hyggeligt at spise kage og danse lidt og høre lidt musik og sådan. Jeg vil egentlig bare afslutte vloggen for i dag, og måske filme også i morgen. Hej, hej.